Altså, jeg synes jo, lige da jeg kom ned og så det hele, så synes jeg, der var en kæmpe dynamik i dine billeder. Altså, en stor forskellighed i dem, og det sjove var, at vi så havde en gæst i en anden sammenhæng her i går aftes, da billederne hang her, som skulle til et møde, og så kigger han ind, nå, der er kommet en ny kunstner, eller hvad, det er da ikke den samme, der er der flere, sagde han. Så nej, det er én kunstner. Og det synes jeg jo godt, jeg synes godt, jeg kunne se, at det var én kunstner, men det var fordi, jeg vidste, at det var én. Det er jeg ikke helt klar over. Men altså, og så kom jeg til at tænke på, fordi jeg forstår egentlig godt hans spørgsmål, når man ser billederne. Jeg tænker på, er det svært at hænge dem op? Altså, når de nu skal hænge, de er så forskellige i sit udtryk, er det så vanskeligt at hænge op? Eller er det noget, du har sådan nemt ved, bare lige at knalde dem op? Jeg har prøvet det mange gange, og det er svært hver gang. Ja. Både på grund af de forskellige størrelser og de forskellige udtryk. Ja, de forskellige udtryk. Altså, jamen jeg undrer mig over, hvor opstår altså den forskellighed henne i dit arbejde? Hvordan opnår du så forskelligt? Altså, fordi jeg har set mange, altså de andre kunstnere, der har været der har man ikke været i tvivl om. Det var i hvert fald den samme, for mange elementer gik igen og igen, eller de havde ligesom fundet et tema. Hvorhen opstår det? Forskellige indtryk, forskellige tid, forskellige sted. Ja. Jeg maler tit andre steder, også andre lande. Ja. Men jeg er jo aldrig den samme, så jeg kan ikke male det samme. Der kan gå en time, så er jeg en anden. Næste dag er det måske noget andet, der rører sig, eller en anden farve. Ja, vi snakkede om her den anden dag, at du arbejder i feltet med indtryk og udtryk. Hvordan går du derhen? Altså, hvad består det af, når du arbejder? Samtidig er det en drøm. Jeg kan samtidig male. Samtidig drømme et maleri. Ja. Samtidig er det indtryk fra, hvad der rører sig. Og samtidig er det bare et lærred, der er tomt. Ja. Som jeg så får lyst til at putte nogle farver på. Og så arbejder jeg så indtil der ligesom opstår noget. Ja. Så kan det give dig et indtryk. Ja. Så du kan både starte med et indtryk, og så male det, og så bliver det til et eller andet. Men det kan også starte med en stærk farve. Så man kan sige, det er det, der gør, at der er sådan en stor dynamik i det skønt. Jamen altså, og så vil jeg jo bare lige, nu har vi malerier her, ikke? Og det er jo fordi, at det er jo et hus, der foregår rigtig meget i, så vi har svært ved at have skulpturer, men du laver masser af skulpturer. Og der står jo nogen rundt omkring, som man kan se på bordene på flyet der, og dem sætter vi op her, når ferniseringen er fast, så sætter vi dem op i et vindue heroppe, så man også lige får det siden af. Det synes jeg er skønt. Du skal i hvert fald altså have tak for, at du vil være med til at gøre en tur i Holbæk Teater til en endnu større oplevelse. Ja, tak fordi du var her. Ja, vi skal lige høre noget mere musik. 2 numre. Det første, Clara, kom herop. Det første nummer vil jeg bede om at stå og høre til her, og når hun så begynder på sit andet nummer, så må I godt begynde at kigge på billederne også. Det er sådan noget, vi startede her. Den første fernisering, vi havde her på teateret, der prøvede vi at lege den leg, at det musik, der var her, så kunne man sådan gå rundt og sådan forbinde musik med sin oplevelse. Og det er jo noget af det, vi lige har snakket om, med at tage indtryk og udtryk og arbejde i det felt der. Det skulle I jo prøve at være med på, hvis I gider. Det kan også bare blive stående med et glas vin over i hjørnet. Det bestemmer I selv. Nå, Clara, hvad skal du spille? Du skal spille her. Du skal spille Seitz 5. violinkoncert. Første sats. Det var rigtig sagt, ikke? Det siger jo alt. Så ved vi, hvad det er. Og bagefter, så spiller du Händels sonate i F-dur, anden sats. Værsgo. Take it away.
vores sæsonprogram kan man tage derude i bladholderen derude. Og grund til, at jeg lige siger det nu, det er, at vi altid, når vi har fernisering her, så jer, der er her til ferniseringen, eller hvem der ellers har lyst til at komme forbi teateret, kan købe billetter i de 2 timer, vi har fernisering, for 180 kroner. Normalt koster de jo 225 kroner. Så man får altså en betydelig rabat, når man går til fernisering her. Hvis man vil købe nogle af de billetter, der er her. Det gælder kun til vores egne produktioner. Vi har også en masse gæstespil og sådan noget. Men der er altså rabat at få over billetskranken derovre, hvis man kunne finde noget, man kunne tænke sig. Se. Klar og hentet. Skål.